Hvad så der, mand? Hvad så der, mand? Så er der også her igen. Ja, det er bare os. Og så med vores mand, Mads. Jo, så. Der skal bare spille lidt fodbold her, mand. Og husk at tjekke vores Instagram-kanal. Ja, I skal gå ind på Instagram og finde os. Mads her. Kom her. Han hedder Simba0207. Husk det, mand. Jeg hedder Christian, skriver 2002 uden mellemrum. Og ham her, han gider vi ikke nævne. Hvad hedder du, Martin? Det var det ikke Martin 1, 2, 3 eller sådan noget? Martin skrev 1 til 3, tror jeg. Ja, Martin skrev 1, 2, 3. Og vi passer på vores vægge. Ja, men nu skal vi spille lidt fodbold. Christian, hvad gør vi, hvis min telefon bliver trykket ned? Det gør den ikke, når den står her. Se, målet det er fra stolpen der til stolpen der. Jeg står! Jeg har 3 mål ind at stå. Målet er fra den røde til den grønne stolpe. Vi begynder nu! Jeg er en. Jeg er Brasilien. Og jeg er spiller. Jeg er Super. Jeg er Christian Eriksen. Jeg er Christian Eriksen. Vi er i gang! Martin, Rindland! Ja! Ikke sådan lang træk. Kom tættere på! På vores vægge. Nej, nu kommer Mads! Super Mario! Lidt pause, fordi bolden er blevet skudt ud. Jeg sætter lige kameraet godt. Så I vil kunne se meget godt. Hold kæft, det her bliver fedt, mand. Ja, jeg har set ham. Han er meget flot, ikke? Hold kæft, det mål er mig, det der Christian var lige venstre, lige lidt.
Det filmer. Men det skal cirka der. Og vi passer på vores igen. Okay, videoen var lang tid faktisk. 7 minutter. Ja! På vores andre videoer, mig og Martins andre videoer. Hey, de er meget gode, vores videoer. Pølsemand! Pølsemanden! Dr. Pølse. Vi har en video, der hedder Pølsemand. Vi har en video, der hedder De sjove drenge. Sjov dreng. Og 500 likes. 500 likes, og vi har også en, der hedder Den seje dreng. Den seje dreng. Nej, det var den sjove dreng. Ja, nej, det var den seje dreng. Den seje dreng, ja. Men vi Så håber, gå I ind og se nyder vores- vores videoer. Se I må vores videoer. rigtig gerne like dem. Ja, og se vores Nå, videoer. men ses. Nej, vi ses. Nej. Men vi